Den kommunale valgkamp er netop nu på sit højeste. Valget er om få dage, og har du endnu ikke besluttet dig for, hvem du skal stemme på, så kan du den næste halvanden time blive lidt klogere på kandidaterne og partierne her i Kommunalfix Samasorg. Velkommen til jer derhjemme, og velkommen til publikum her i salen til vælgermødet fra GUX i Nuuk. Så også velkommen til jer politikere. Inden at vi går til spørgsmålene i salen, så har I hvert parti et minuts taletid, og lodtrækningen har betydet, at vi begynder med Siumut. Værsgo. Mange tak. Vi er alle sammen enige om, at der skal gøres noget mere for de unge, for børnene, for ældre og de svage, og det ville man også for 4 år siden. Der er ikke sket nok. Derfor er der brug for et nyt flertal. Der er brug for et Siumut-flertal, der kan få tingene til at ske og tage ansvar for, at det kommer til at ske nu. Ikke med langsigtede planer, der aldrig bliver til noget. Vi i Siumut går også til valg på, at der skal skabes familiepolitik, som tilgodeser familien som helhed og som en ressource for samfundet. Strategi for børn- og ungepolitik for de næste 10 år, der sætter fokus på børn og unges trivsel og tryghed. At der fortsat skal arbejdes på at forbedre det ældres vilkår i samarbejde med det ældre for hele kommunen. Og det her er vigtigt, at der også skal være politik på sundhed og forebyggelse. Tak. Tak til Siumut. Adassut, værsgo. Tak. Ja, Adassut går til valg på sund erhvervspolitik, sund erhvervspolitisk forhold i forhold til socialpolitikken. Det vil sige, at vi skal have en sammenhængende politik. Kommunerne er det nærmeste til at skabe vækst, når det handler om erhverv. Men kommunerne har også det ansvar, at virkelig gøre de målsætninger, som Inatsisartut har truffet i forhold til rettigheder i samfundet. Og hos Adassut har vi den politik, vi skal skabe flere arbejdspladser, og det indtægter arbejdspladserne får til kommunen, skal bruges til bedre socialt arbejde i kommunen, fordi vi har store sociale problemer i kommunen, og det vil vi gerne bekæmpe. Tak. Tak til jer, Adassut. Inuit Ataqatigiit. Ja, tak. Mit navn er Malene Lynge, og ved siden af mig står Inge Olsvig Brandt, og vi er glade for, at vi kan stå her på vegne af Inuit Ataqatigiit, der stiller op til kommunalvalget 2017. I Inuit Ataqatigiit kæmper vi for udsatte borgere. Vi arbejder for alle borgers medbestemmelse. Vi ser vores lands mangfoldighed som en styrke. Inuit Ataqatigiit står for nytænkning og udvikling. Vi skaber sammenhold og fællesskab. Vi går til valg på fundament for fremtiden. Vi kommer med visioner og fornyede kræfter. Vi vil fortsætte med at udvikle de gode tiltag, som allerede er i gang. Og vi vil støtte det gode arbejde, der er i gang med de forskellige NGO'er og samarbejdspartnere i det hele taget. Vi er en mangfoldig gruppe på 25 kandidater, 11 kvinder og 14 mænd, og alle har forskellige baggrunde. Vores mærkesager kan man læse om i vores fællesfolder, Fundament for Fremtiden. Tak til Inuit Ataqatigiit. Demokraterne, værsgo. Tak skal du have. Hej, jeg hedder Tilly Martinussen, og det er Tina Neumannesen, der starter sammen med mig her hos Demokraterne. Vi er i alt 10 kandidater, som stiller op her i kommunen. Og vi går til valg på, at vores drøm er, at Samasorg bliver den bedste kommune at bo i. Vi skal have plads til alle, og vi skal have frihed til at vælge vores egen fremtid. Folkeskolerne skal have flere ressourcer, fordi uddannelse er nøglen til et bedre liv. Arbejderne må stå skulder om skulder med akademikerne for at sikre, at vi løfter de udsatte børn og unge. Kræv af jeres politikere, at de arbejder for jer og ikke for sig selv, og for fællesskab og ikke for splid. Vi skal sammen sikre, at kommunen fastholder en langsigtet plan for boligbyggeri, mere næring til det private erhvervsliv og mindre administration for små som store lokale erhvervsdrivende.
Vi skal sikre tidlige og forebyggende tilbud til børn og børnefamilier, strakshjælp til kriseramte børn og et sikkerhedsnet, som griber os, når vi falder. En stemme på demokraterne er en stemme på fremtiden. Tak til demokraterne. Bartin Alarak, værsgo. Ja, vi byder også velkommen fra partiet Nadsvane, hvor vi er 10 kandidater, 7 i Nuuk, 3 i Tasiilaq, hvor vi er kandidater for hele kommunen, alle kommunens borgere, uanset om de bor i byer eller bygder, vores politik er, at vi skal hjælpe de sværeste i samfundet, hvor vi i kommunografik som er sorg, vi kan udvikle samarbejde med alle bygder og byer og borgere. Derfor stiller vi op fra vores eneste hjerte for at servicere de borgere, også i Sverige, hvor vi er kandidaten er selvfølgelig bredt. Vi er bredt skar af kandidater lige fra hjemløse og så til dem, der er uddannede og nogle er selvstændige. Vi siger tak og glæder os til at have en god valgtime her. Tak. Det var lige på sekundet. Tak til Bartin Alarak. Inden vi lader mikrofonen gå rundt blandt publikum her i salen, så har vi et spørgsmål fra en anden del af kommunen, nemlig fra Tasiilaq. Spørgsmålet kommer fra Dina Guds. Prøv at lytte med her. Mit spørgsmål handler om, man fokuserer for meget på problemet med omsorgssvigtede børn i Østgrønland i Tasiilaq. Men hvem er dem, der påtager sig ansvaret af de omsorgssvigtede børn? Hvem vil arbejde for dem? Hvad med vederlaget, de får? Vederlaget til plejeforældre har ikke fulgt med i udviklingen. Hvem vil arbejde for dem? Ja, plejeforældrene er jo en central del af kommunens socialpolitik og sociale arbejde. Tille Martinussen? Ja, som en, der har været anbragt på børnehjem og i plejefamilie tidligere, så ved jeg, hvor vigtigt det er, at man får en god plejefamilie. Vi har jo desværre tidligere set, at plejefamilier de har enormt mange skiftende børn, som kommer ind, og børnene bare bliver kastet rundt som en kastebold i systemet. Så demokraterne går helt klart ind for en meget, meget stærk politik på det her område. I forhold til lønningerne, så er det jo ikke noget, der ligger kommunalt, men vi kan jo forsøge på at skabe så gode rammer, som vi overhovedet kan, og så mange gode tillæg, som vi kan. Når folk påtager sig at være en plejefamilie, så har de jo en afgørende rolle i barnets liv. Og det er meget, meget vigtigt, at man fastholder kontakten mellem barnet og plejefamilien. Når ens egen familie ikke kan løfte, og der så er andre, der træder til, så skal de altså have en rigtig god belønning. De får både kærlighed, kan man sige, men de får også en masse udfordringer. Sten Lynge, er det slut? Ja, før jeg svarer helt konkret på spørgsmål, så vil jeg sige, at i dag der mangler vi personale i socialområdet meget kraftigt. Det betyder, at den enkelte socialrådgiver og socialarbejder har en tasantal per person, der er alt for høj, og det er ikke tilstrækkeligt over for familier, men sandelig også børnene her. Og i Adesut går vi til valg på, at vi skal have flere socialrådgivere og socialarbejdere. Og for at svare på på spørgsmålet, jamen der vil jeg sige, at vi støtter ideen om, at man skal forbedre forholdene omkring plejefamilier. Men kurser overfor den gruppe hver fjerde år, men vi kan også give rådgivning, der er bedre end forholdet er i dag. Det er det, vi kan som kommune tilbyde. Men når det er så sagt, så synes jeg, at det er vigtigt, at vi ikke skal ende derude, hvor barnet skal i plejefamilie. Vi skal helst undgå den situation ved forebyggelse. Simut. Britta Johansen. Tak for spørgsmålet, som er rigtig, rigtig meget vigtigt. Vores børn er det vigtigste ressource i samfundet, og vi i Siumut lægger rigtig meget vægt på, at børnene skal vokse op i hos deres forældre som for det første. Men der kan nogle gange opstå nogle situationer, hvor børn har brug for en særlig
pasning, som forældrene ikke kan give. Og det er der, at vores plejeforældre kan træde ind. Vi har rigtig mange børn ude i døgninstitutionsområdet, men også vi har rigtig mange børn blandt plejeforældre. Og det er rigtigt nok, som hun siger, der er brug for, at man går ind og kigger på selve området, sådan så vi også kan give den behov, som de har brug for, gennem at kigge på ydelser, de får, men også få adgang til de der kurser, opkvalificerende kurser, for at passe bedre på barnet. Og det er det, vi i Siumut også gerne vil arbejde for. Men først prioritet, at børnene skal få blive hjemme i hos deres forældre. Men altså, tak for det. I er Inger Olsvig Brandt. Værsgo. Ja, tak. Og jeg er rigtig glad for spørgsmålet omkring vederlag, fordi det er sådan set en landstingsforordning, der sætter vederlagsstørrelsen. Men jeg vil mene, at man som fra kommunalpolitisk arbejde kan gå ind og presse på, at den vederlag kan gøres større. Og der er en ting, der er sikkert, det er, når vi går ind og snakker om børn, så som hun siger, så går vi altid ud fra de problem, en meget problemorienteret tilgang til børn og forældre. Men vi er også nødt til at gå ind og se på, hvad det er for nogle ressourcer, de enkelte børn og familierne har, og så i første omgang støtter op omkring familiernes egen evne og magt til at gøre at lave en transformation i forhold til de problemer, de har. Jeg ved, at der har været de seneste år har været lavet en hel del forskellige former for indsatser i Dasila for at støtte op om familierne. Der har været kurser, og der har været forældrerådgivning, og der har været nogle andre tiltag på området. Godt, men hvis vi lige holder os til plejeforældrene, fordi vi ved jo, at kommunen har jo for nylig lavet tiltag for nogle andre socialarbejdsgrupper, blandt andet sygeplejersker osv., hvor de får nogle bedre vilkår. Så kommunen har jo mulighed for, selvom man ikke lige bestemmer vederlaget, så har kommunen jo mulighed for at påvirke forholdene for plejefamilierne. Lad os lige tage Tilly Martinussen først af Demokraterne. Ja, der er ikke nogen tvivl om, at vi sagtens skal styrke det her område. Det skal ikke kun være landspolitisk, det er vi også nødt til at gøre kommunalpolitisk. Jeg synes, en vigtig del af indsatsen også er, at vi styrker det her familierådslagning, som vi har. Altså, som der blev sagt tidligere, så er vi jo alle sammen enige om, at tidlige indsatser i det store hele betaler sig tilbage igen tifoldigt hen undervejs. Men plejefamilierne har altså brug for en håndsrækning, de har brug for rådgivning, og de har brug for, at kommunen sætter et godt støttenetværk op omkring dem, også sådan, så de kan tale med hinanden. Der er jo rigtig mange af problemerne, kan man sige, som ligner hinanden. Så vi skal helt sikkert styrke området. Nikolaj Nissen fra Siumut. Ja tak. Jeg mener igen, det er et eksempel på, at der mangler medmenneskelighed. Det bliver sagsbehandling og bureaukrati, og man glemmer, at der er mennesker bag, at det ikke bare er sagsnumre. Og så forstår jeg ikke, at man hele tiden rammer panden imod en mur med, om der er råd til at gøre en forskel. Der er ikke styr på økonomien, som jeg ser det. Hvorfor er forskellen fra 60.000 i privat anbringelse til 120.000 om måneden i offentlig, eller i privat anbringelse og 60.000 i offentlig? Det giver ikke mening. Der er et eller andet galt. Så der er brug for, at nogen tager ansvar for at få ryddet op. Tak for det. Martin Alarak, Christine Sigurdsen. Ja, tak til spørgsmålet fra Dasila, som er et rigtig, rigtig vigtigt spørgsmål. Når vi som samfund er gået så langt, at vi er nødt til at anbringe børn uden for hjemmet, eller i familiepleje, så har vi også et stort ansvar til det mennesker, som vi overlader børnene til. Og de er de forældre, som efterspørger et vederlag, og som har stået på i lang tid i mange år, uden at ændres. Og vi som partierne vil meget gerne samarbejde med de andre partier, så frem kommunalbestyrelsen vi kommer ind, og at de skal drøftes, de vilkår, de er under, fordi priserne stiger, men den sats, som er der, den er der stadigvæk efter mange år. Og alene til tøj og mad og forbrugsvarer, og så børnene, som ganske har også fritidsinteresse, ligesom alle andre børn, de er de penge, som går til barnet, som er anbragt i den familie. Og vi som samfund har et stort ansvar, at børnene skal trives der, hvor det er. Og det samme med, er det midler, som de får til rådighed. Så det er klart noget, vi skal drøfte.
Tak. Og så lige en sidste kommentar til det her spørgsmål, Marlene Lynge fra Inuit Ataqatigiit. Ja, mange tak. Altså, de her ydelser, offentlige ydelser, er jo fra tid til anden op og vende. Vi har det jo også i forhold til offentlig hjælp og de arbejdsløse, at satsen har jo ikke flyttet sig i rigtig, rigtig lang tid. Det er fuldstændig rigtigt. Og det glæder mig at høre, at der er enighed om, at man gerne vil ind og arbejde med det her. Jeg tror, at der generelt er behov for en grundig gennemgang af ydelserne generelt, og for at se på, hvordan vi kan gøre det bedre. I forhold til personalet og rekruttering, det er jo et landsdækkende problem, at man har problemer med at tiltrække fagligt kvalificeret arbejdskraft ud de forskellige steder. Og derfor har vi valgt i Kommunerafik som Morsor at lave de her ekstra tillæg til lønnen. Og jeg har bare lyst til at spørge, hvor er fagforeningerne henne? Hvorfor kæmper de ikke for bedre vilkår for deres medarbejdere? Tak for den sidste kommentar her. Godt, så går vi over til spørgsmål fra salen, og der er flere bud her. Hvis du lige starter med at sige dit navn, og så stiller spørgsmålet. Mit navn er Benny Kokholm, og jeg vil bare lige starte med at slå fast, at jeg har ikke noget politisk tilhørssted. Og jeg er borger, enkeltsproget borger i Grønland, Kommunerafik Sermersok, Nuuk, ligesom mange andre. Så vi ser rigtig meget frem til, at vælgermøderne fremover bliver simultantolket, for jeg tror nok, jeg gik glip af rigtig meget af den gode essens i den grønlandsprogede del. Men nu er KNR's landsdækkende kommunalvalg i nået til Kommunerafik Sermersok til Nuuk. Vælgermøderne, de var meget nemmere dengang, hver by var i en kommune. Spørgsmålet er til alle kandidater, som end også dem i det øvrige Grønland. Her i Kommunerafik Sermersok har vi de seneste år oplevet en intensiviseret indsats på det sociale område, både i Tasiilaq og Bamiyut, og ikke mindst i Nuuk. Og der bor jeg, så koncentration på det. Hjemløse har fået værested, der har købt containerboliger til dem. Man ved bare ikke, hvor de skal stå henne. Unge børnefamilier har fået et hus med behandlingstilbud. Værested og anstændige botilbud til værested aktivitetshus og anstændige botilbud til unge mennesker med kognitive vanskeligheder. Og senest har man her i Nuuk stillet hus til rådighed for AA. Men, uden eller omsorgssvigt og tvangsfjernelser har været store medieomtale og nok også modtaget stor indsats. Men, det er uden et sundt og stærkt fundament, så vælter huset. Så spørgsmålet er til alle kandidater. Vil du i arbejde for, at der bliver rettet øget fokus på forældrene, og ikke mindst også forældre til personer med kognitive vanskeligheder? Vi har som AA også brug for et fast sted, hvor vi kan mødes og samtale, netværke, udveksle erfaringer, gerne med en mulighed for helst uformelt møde fagligt kompetente personer for supervision, samtale med psykolog osv. Her endnu kunne man eventuelt bruge Biludak eller Gamait i aftentimerne, og så give fast after, hvor det er problemerne er sociale forhold, eller hvor problemerne er, vi hårdt belastede forældre til handicappede børn, som mangler noget at gribe i. Så øget fokus og styrkelse på forældrene, så vil vi undgå rigtig mange af de samfundsproblemer, vi har i dag. Tak for det spørgsmål. Ja, hvem vil samle den op? Vi lægger ud med Sten Lynge, er det slut? Ja, Benny Kokholm, tak for spørgsmålet. Det er et meget vigtigt spørgsmål. Det gælder også, et spørgsmål, der vedrører en masse problematik omkring forskellige grupper i samfundet, der har behov for støtte. Der vil vi gerne arbejde for, at der laves en rådgivningslinje kommunalt, sådan så at man kan få rådgivning i løbet af døgnet uden for arbejdstiden. I dag der holder kommunen tidligere lukketid i nogle dage, og der misser borgerne mulighed for kontakt, og det vil vi gerne være med til at forbedre. Når det er sagt, så er det også nødvendigt, at alle interessegrupper, jeg vil opfordre dem til at gå sammen og danne foreninger, sådan så at man har et forum, hvor man kan dele viden, men også være med til at
sætte dagsordenen politisk på området. Så tusind tak for spørgsmålet. Vi er klar til at arbejde sammen om det her. Tak. Ja, og spørgsmålet handler altså om kommunen vil stille faciliteter til rådighed, så de her foreninger også kan mødes og diskutere med hinanden og hjælpe hinanden måske. Nicolai Nissen, Simut. Ja, og Britta har også en kort kommentar om et øjeblik, så jeg skal gøre det kort. Det korte svar er ja, og det er et perfekt Simut-spørgsmål, for vi vil netop lade forældrene tage ansvar. Og vi skal huske, at det er et fortal af forældrene, der ikke er ressourcestærke i hele kommunen. Der er de fleste forældre ressourcestærke og vil deres børn det allerbedste. Og derfor vil vi i Siumut inddrage forældrene, og vi vil lægge op til, at forældrene tager ansvar og del i, at det kommer til at ske. Og så er det Britta kort også. Vi i Siumut, vi vil gerne også skabe familiepolitik, hvor vi ser familier som en ressource for samfundet. Der er det meget vigtigt at se familien som en vigtig partner i forhold til det problemer, man støder på i hverdagen. Og at familien også får hjælp i forhold til, til de problemer, de møder i dagligdagene. Og vi ser problemerne som en helhed. At alle familien, der bliver ramt af et eller andet, har indflydelse på alle andre familiemedlemmer. Så samlet familieløsninger vil vi gerne arbejde for i form af familiepolitikken. Der skal også være børne-unge-politik, som også tilgodeser, når barnet er født, til den overgår til voksen lovgivning. Og der skal være rød tråd i hele børne-unge-politikken, også i forhold til, hvordan vi har det i daginstitutionerne, hvordan vi har det i folkeskolen, i ungdomsuddannelse osv. Der har jeg også en kommentar til Benny. Tak for din spørgsmål. Der er jo også de forskellige faciliteter, som enhver borger også kan benytte sig af. At man som forældre kan tage nogle initiativer op. Vi har nogle skoler, sportshaller, som man kan melde sig ind i og bruge som faciliteter, når det ikke bliver brugt i skoletiden. Jeg ved også, at kommunen har også en foreningshus, som alle borgere også kan benytte af, og en foreningslokale, der er placeret i blok 6. Men det er jo ikke alle, der bor i Nuuk. Vi skal også tænke på, at der bor nogle borgere i Bermud og i Dasila. Der er det også vigtigt med, at vi også tænker på dem i forhold til den familiepolitik, vi vil etablere, og også i forhold til børn- og ungestrategien for de næste 10 år. Tak for det. Inge Olsvi Brandt fra Inuit Ataqatigiit. Et svar til Benny Kokholm. Vil I arbejde for, at de her foreninger får et sted, hvor de kan mødes i Nuuk, og kommuner med til at give foreningerne det rum? Først og fremmest tak til dit spørgsmål, Benny. Jeg synes, det er meget relevant, fordi vi har alt for lidt fokus på de handicappedes forhold her i den her, eller generelt bare sådan i forhold til valgkampen her. Som det er nævnt allerede, så har vi en foreningernes hus. Men jeg vil også sige, at vi fra Kommunografisk Sommersår IA-gruppen har snakket om, at vi godt kunne tænke os at arbejde for at afsætte midler af til at lave en form for en paraplyorganisation for de handicappede, og så at man kan derigennem kan ansøge om midler til at have en, altså måske have en sekretær til at arbejde med en bestemt sag. Men det er da også helt klart, at vi ved at befolkningen her består af rigtig mange ressourcepersoner, og vi de seneste par år har vi oplevet, at frivillighed er en stor styrke for vores by. Og jeg vil også sige, vi har brug for, altså I som forældrene til de handicappede eller børn, der har særligt behov, I kender om nogen jeres børns behov. Og det er også ved at skabe forældre, eller man kan kalde dem en forældrerådslagning, eller hvem det er. Giv dem magten og styrken til at gå ind og arbejde for det bedste for deres børn, og så fortæl os, hvad det er, der skal gøres. Vi kan ikke altid gætte os frem til, hvad det er, der er godt for forældrene eller for børnene. Det er forældrene, der skal fortælle det. Og vi vil gerne høre jeres holdninger, og vi vil gerne hjælpe jer.
Så er det Tilly Martinussen, Demokraterne. Tak skal du have, og tak for spørgsmålet, Benny. For at med, der er en forening sammen i hvert fald. Jeg er infantil autist og bor mange tusinde kilometer væk i Danmark. Det er en af de ting, som forældre og pårørende til handicappede personer eller personer med udviklingshæmning oplever, fordi at vores tilbud ikke er brede nok her. I nogle tilfælde så er det også sådan, at man har nogle handicap eller nogle udviklingsproblemer, som er så specialiseret, at vi er nødt til at skal have hjælp udefra. I forhold til at stille lokaler til rådighed i hele kommunen, så ja, bestemt, og jeg synes måske også, at man skulle oppe det krav og så sige, kunne vi ikke også godt samarbejde om, at forældre på hele kysten bliver forbundet til hinanden via kommunekontorene Skype for eksempel, en gang hvert halve år, sådan så man kan få udvekslet nogle ting og skabe et forum digitalt, hvor man kan mødes og snakke om de her ting. Men jeg hørte ham også spørge efter, at der kommer noget faglig rådgivning med ind, og nogle faglige input også, og det kan kommunen i hvert fald også sagtens hjælpe med, så det synes jeg bestemt, at vi skal gøre. Martine Allerak, Christine Sigurdsen. Ja, tak til Benny for et meget vigtigt spørgsmål. Forældre til handicappede børn. Vi vil fra Martine Allerak gerne være med til at samarbejde, når vi kommer ind i kommunalbestyrelsen efter valget, og synes, at det er vigtigt, at forældre, som har handicappede børn, at de får et bedre tilbud, end de har på nuværende tidspunkt. Og at man kommunen bliver bedre til at skulle informere om de muligheder, der er, samt at der bliver bedre samarbejde med forældrene og med kommunen om de muligheder, man kan finde. Så det ser vi også, at der er en bred enighed, at det skal vi samarbejde om. Godt, det var en positiv tilbagemelding til Benny Kokholm fra alle partierne. Lad os tage et andet spørgsmål fra salen her. Ja, hvis du siger dit navn og stiller spørgsmålet. Jeg hedder Baviar. Jeg vil gerne spørge alle kandidater om hvem der vil arbejde for, at der påbegyndes at udnytte forbrændingsanlægget til noget fornuftigt. Fordi i dag, der smider man energi ud til ingen værds nytte. Tak for det spørgsmål. Det var meget konkret. Hvem vil være med til, at der bliver etableret bedre forhold, så vi udnytter al varmen fra forbrændingsanlægget? Vi starter med Marlene Lynge fra Inuit Ataqatigiit. Mange tak. Ja, jeg kigger straks over på Nick Nielsen, og jeg ville ønske, han stod her lige nu, fordi så kunne han dundertale en halv time om det. Det er noget, der konkret er blevet arbejdet på, og man forsøger at lykkes med. Jeg ved, der er kontinuerlige snakke i forhold til Nukisjofit og så videre. Jeg kan desværre ikke sige ret meget om detaljerne i det, men det er bestemt noget, der har vores interesse, det vil jeg sige. Og det, vi har snakket længe og mange gange om det, og det er et arbejde, som vil blive taget op igen. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Ja, der er blevet talt meget om det. Sten Lynge, har du et bud på, hvad der skal gøres? Jamen, det er et problem, som man har været inde på igennem mange år. Al den tid, forbrændingen har eksisteret. Der er der fosset varme ud uden til nogen nytte. Og det er et problem, man har forsøgt at agere hen imod løsningen til. Men der er nogle principper i samfundet, der gør, at det skal kunne betales for at få nytte af den varme, men der skal tage stilling nu. Det problem har hængt i luften i mange, mange år. Nikolaj Nissen, Simon. Ja, vi har et helt konkret bud. Vi vil bygge rekreative pools opvarmet af overskudsvarme over fra forbrændingsanlægget, så byens ældre de kan få rørt de stive lemmer, og turisterne kan glæde sig. Børn og unge kan glæde sig. Det er sådan nogle konkrete ting, vi vil. Men jeg vil lige knytte en hurtig kommentar til det, I står og siger. For det er jo fantastisk, hvis holdningerne er, som de er, og det ikke bare har været fjerde år, at man vil hjælpe de handicappede og børnene og unge. Men lad os nu huske, at der er blevet sparet på alle de her områder i forhold til regnskabet sidste år. Og pengene er brugt i millionvis på IT-overskridelser. 15 millioner, så vidt jeg husker. Og sparet endnu flere på handicappede og ældre og unge. Så lad os nu holde hinanden op på, at det kommer til at ske, så det ikke kun er valgsnak. Det er vigtigt. Meget vigtigt for os. Marlene Lyng, du får lige en kort kommentar til Nikolaj Nissen. Ja, tak. Og jeg skal lige tælle til 10, fordi
Jeg vil godt lige sige, i forhold til handicapområdet. Benny, tak fordi du bragte spørgsmål op. Vi har igennem hele valgperioden haft et sindssygt godt samarbejde. Benny har ikke nogen partipolitisk farve, det er fuldstændig rigtigt. Men vi har en rigtig god dialog med handicaporganisationerne. Vi har ældreråd, og vi har handicapråd, som vi er i kontinuerlig dialog med. De skal revideres, sådan, så vi kan måske finde en bedre måde at samarbejde med organisationer på, så de kan få større indflydelse på netop sådan nogle ting, som at skabe lokaler. Det var lige for at knytte en kommentar til det. I forhold til handicapområdet, så har vi sparet rigtig, rigtig mange penge, fordi det faktisk er lykkedes os at hjemtage en del borgere, en del handicappede borgere, eller borgere med handicap. De har været placeret på institutioner uden for kommunen, og priserne på det har bare gjort sådan der, uden at tilbudene har ændret sig. Det vil sige, at vores udgifter steg og steg og steg. Så vi tænkte, hvad gør vi så? Kan vi tage dem hjem og få de der penge hjem og arbejde, i stedet for at vi kan bruge dem til noget fornuftigere? Og det er vi altså lykkes med. Så det er en af årsagerne til, at midlerne ser færre ud der. Tille Martinussen fra Demokraterne. Ja, det var i forhold til det oprindelige spørgsmål. Ja. Som der blev peget på, så er det nødt til at være rentabel, men vi skal jo også tænke på vores grønne energi, så det er da et rigtig, rigtig relevant spørgsmål, som der er kommet her. Det er desværre så dyrt at anlægge det her, at vi er nødt til at sørge for, at vi har samarbejde også på landspolitisk plan, og vi er nødt til at sikre os, at vi er helt sikre på, hvad for en type vedvarende energi, som vi skal lave ud af det forbrændingsanlæg. Det skal jo helst være sådan, så at vi spare miljøet og ikke bare laver nogle udendørs opvarmede pools eller sådan. Og det skal også være en rigtig fornuftig investering, og det bliver det, fordi Nuuk vokser. Så på et tidspunkt, så bliver det en realitet, at vi kan lave noget, hvor vi udnytter overskudsvarme. For det er ærgerligt, og det har været et emne i mange år. Hans-Peter Anamiasen fra Partinalak. Ja, som tingene står i dag, der er forbrændingsanlæg kapacitet nok at forsyne halvdelen af byen. Men virkeligheden er sådan, at når man skal udvikle forbrændingsanstalten til kapacitet, der bliver vi nødt til at udlægge noget rørsystem til halvdelen af byen, som de kan modtage overskudsvarme. Men så også som tingene er i dag, varmeforsyningen og elforsyningen er under selvstyret, mens forbrændingsanlæg er under kommunen. Så må ikke vi er tid på at samarbejde om det, i stedet for at arbejde som millionindbygger. Men vi er trods alt kun snart 18.000. Det skal lade sig gøre og fordele overskudsvarme fornuftigt. Også til grønpolitik i fremtiden. Så det må vi lige. Når vi kommer ind i kommunalbestyrelsen, skal vi nok komme i dialog med ejerne af selveste forsyningsvirksomhed om at fordele overskudsvarme mere og mere fornuftigt og til rimelige priser. Tak. Tak for det svar. Budskabet var, at Partinalak vil arbejde for, at kommunen samarbejder med selvstyret om at løse det her problem. Godt. Lad os se, om der er flere spørgsmål fra salen. Værsgo. Hej, jeg hedder Anta. Jeg har et spørgsmål ved Nuuk Imerq. Har I nogen planer om fremtiden med Nuuk Imerqs bandsystem? Og lukker den, eller hvordan vil I køre fremtiden med den? Tak. Tak for det spørgsmål. Vi kan lige starte med at sige, at kommunen jo er stor aktionær i Nuuk Imerq. Men selve pansystemet sorterer under selvstyret, men vi kan måske diskutere kommunens indstilling til virksomheden. Nikolaj Nissen, hvordan mener du, kommunen må bruge sin indflydelse i Nuuk Imerq? Ja, kort fortalt skal jeg selvfølgelig starte med at sige, at på nuværende tidspunkt er jeg hamrende inhabil i forhold til Nuuk Imerq. Jeg er ejer af et bryggeri, der selv tapper og distribuerer. Men når det er sagt, så har jeg en meget positiv fremtidsvision for Nuuk Imerq. Det var en Siumut-borgmester, der i sin tid skabte det, og vi har et hjerte, der banker for det. Der er så mange ressourcer derude, så mange dygtige mennesker, at Nuuk Imerq har en fremtid. Det var Carlsberg og andre aktionærer, der mente, at det skulle måske lukningstrue, som jeg læste. Det skal det selvfølgelig ikke. Det kunne jeg slet ikke forestille mig. Det giver mange penge både til aktionærerne og til kommunen hvert år. Nuuk Imerq kunne udvikle sig og hjælpe til at tappe til eksport, for eksempel for de bryggerier, der er rundt på kysten og her i byen.
Og samtidig så ser jeg også en mulighed for, at Nuka Mærk sagtens kunne blive en del af det nye retursystem, som selvstyret arbejder på, og som måske kommer på efterårssamlingen, kunne jeg forestille mig, hvor man tager stilling til måske både vinflasker og andre typer, også skal indgå i retursystemet. Og det vil give mening, at vi skal genbruge langt flere ting end bare ølflasker. Så jeg ser positivt på fremtiden, og jeg mener bestemt ikke, at Nuka Mærk skal lukkes, tværtimod udvikles og bevares. Sten Lynge, er det sult? Hvordan skal kommunen bruge sin indflydelse i Nuka Mærk? Jamen, det er et liberalt parti, og det betyder, at vi skal have konkurrence på området. Men dermed ikke sagt, at vi skal lukke Nuka Mærk. Der er store fremtidsmuligheder for Nuka Mærk, som Nikolaj også var inde på. Det er, hvordan man indretter sig. Men det er vigtigt, at vi som ejer, en del af ejerkredsen og som kommune er klar over, at virksomheden skal have tid til at omstille sig. Det gælder også andre virksomheder, som også er startet ud fra det, den devise, at det producerer ud fra eksisterende returflaskesystem. Nej, vi skal give dem mulighed for at indrette sig. Det kan sagtens, men der skal være fri konkurrence. Tak. Så det er Tina Namansen fra Demokraterne. Ja, hallo. Der ligger en rapport fra Konkurrencestyrelsen vedrørende pantsystemet, der skal omlægges. Og vi tror selvfølgelig på de frie markedskræfter, så det er selvfølgelig ikke en virksomhed, vi synes, vi skal bibeholde på nogen måder. Fordi at erhvervet skal kunne opretholde sig selv, før vi tror på, at der er en fremtid for det. Så det er ja. En liberalisering af området. Så I vil gerne liberalisere? I vil ikke stå i vejen for en liberalisering af området? Overhovedet ikke. Martin Alarak? Nuka Mærk er en af de mest velfungerende arbejdspladser. Men når vi kommer til returpansystemet er indrettet sådan i dag, at den er implementeret den infrastruktur i Grønland. Og alt transporteret til søs med hensyn til returflasker. Der er selvfølgelig rig mulighed at blive forsynet fra kysten af returflasker. Og den har vel fungeret i mange år. Hvorfor så lukke den? Grunden til, at man begynder at snakke om at lukke Nuka Mærk, har bare kun én formål. Det er fordi, at det der kø, man skulle have, vil gerne have lidt mere i lommerne med hensyn til importflasker. Men og de importflasker, de sviner naturen. Men det, vi skal endnu mere tænke på, at returflaskesystemet skal højnes, således at vi kan også modtage dåser og andre importflasker, som er også mærket returflasker. Men og Hans det skal Peter, jo være mere dygtige til. Hans Peter Anna-Miersen. I ejer aktiemajoriteten i Nuka Mærk. Hvordan vil I påvirke virksomheden? Fordi sæt nu selvstyret siger, at vi skal have et nyt system. Vi vil ikke længere bruge det eksisterende system, som jo er en klar fordel for Nuka Mærk. Hvad vil selvstyret sige? Vi skal have et nyt system, der gør, at det måske bliver lidt billigere for borgerne at købe eksempelvis øl og sodavand, og så måske også kan bruge dåser. Hvordan vil I påvirke Nuka Mærk? Vil I gøre den klar konkurrencedygtig? Selvfølgelig er selvstyrets projekt med hensyn til returflaskesystem er ikke en projekteret til 1 million indbyggere, men ikke til 56.000 indbyggere. Så hvorfor skal vi så tilpasse os? Vi er ikke mere end 56.000 mennesker. Så ser for tilpasset, vi kan tilpasse returflaskesystem med rimelig nok, og den kapacitet, vi har, altså, der, hver dag sejler der forsyningsskib til bygderne, og når de sejler tilbage, er det tomhændet. Og det, på den måde, vi kan køre returflasksystemet på, det behøver ikke koste så meget til millionpriser. Tak for den kommentar. Så er det Marlene Lynge fra Inuit Ataqatigiit. Ja, altså det afhænger jo selvfølgelig af emballagebekendtgørelsen, om den træder igennem, eller hvad den gør. Vi har naturligvis, bestyrelsen har indstillet til en lukning, og det er det, vi forholder os til, og vi må vente og afse, hvad der sker. Vi er naturligvis bekymrede for de arbejdspladser og de familier, det vil gå ud over. Noget helt andet er, altså jeg bliver alvorligt bekymret for, at det kan godt være, at det er godt for forbrugerne, at vi får dåsesodavand ind i stridestrømmen, og det kommer til at koste næsten ingen penge.
Altså, vi har i forvejen et stigende diabetes 2-problem, et sundhedsmæssigt problem i vores samfund. Det bliver bare værre. Altså, det er bare min bekymring. Tilly Martinussen, Demokraterne. Ja, jeg vil bare sige, at grunden til, at demokraterne har det sådan, som vi har, vi er selvfølgelig klar til at samarbejde med selvstyret, hvis det skulle blive nødvendigt, men det er jo altså sådan, at det offentlige ikke, synes vi, skal eje aktier i ting, som kan være konkurrenceforvridende. Altså, vi er nødt til at stole på, at vores borgere selv kan beslutte deres sundhed. Vi er også nødt til at stole på, at vores erhverv godt kan klare det selv. Og det er meget, meget vigtigt i forhold til et returpandsystem. Jamen, så er det jo sådan noget, som man kan samarbejde om. Men jeg synes ikke, vi skal styre produkter og sådan noget fra politisk hold. Det skal borgerne og de frie kræfter jo selv gøre. Vil demokraterne arbejde for et salg af Kommunalfiksamersorgs aktier i Nuuk-Mærsk? Det kommer an på i hvert fald en anbefaling, der kommer, men jeg synes i hvert fald, at vi skal ud af Nuuk-Mærsk, og jeg synes, at Nuuk-Mærsk skal lukkes eller laves om til noget, som ikke bruger offentlige støttekroner til at konkurrere med det private erhverv. Tak for det svar. Til sidst kort bemærkning fra Nikolaj Nissen. Ja, en meget kort bemærkning i forhold til, at Nuuk-Mærsk er en god forretning. Det skal man huske. Altså, der bliver tjent penge på den. Den bliver ikke støttet offentligt. Den får penge tilbage i statskassen. Den anden ting er, at det ikke er Nuuk-Mærsk, der er konkurrenceforvridende. Det er lovgivningen, og så er det en lang historie, som jeg selv har været fortæller for med et konsortium bag. Men det er ikke Nuuk-Mærsk. Det er lovgivningen, der har dikteret det retursystem, der er, og at Coca-Cola-flasken for eksempel er patenteret osv. Men det er ikke Nuuk-Mærsk. Det skal holdes adskilt. Det er to forskellige ting. Jeg siger kæmpe snart op i noget adrettet en kommentar til det her spørgsmål. Hvordan skal kommunen bruge sin indflydelse i virksomheden? Ja, tak skal du have. Jeg vil gerne lige understrege, at vi er ikke store aktionærer. Vi ejer 38% af aktierne, fordi der er nogle andre, der også ejer. Så vi er ikke dem, der har flertallet, så det vil altid bero på en forhandling, hvor langt man kan nå. Og så vil jeg bare lige understrege, meget, meget tydeligt på den sidste generalforsamling kom jeg på kommunens vegne og sagde, at vi går ikke ind for en lukning. Det er en fantastisk vigtig arbejdsplads, sådan som H.P. Ananiasen lige sagde. Så vi ønsker, at den arbejdsplads skal bevares. Og i forhold til emballagebekendtgørelsen, undskyld venner, den diskussion har foregået siden 2004. Der sidder altså skiftende landsstyre, naalakkersuisut, som sørme ikke vil tage stilling til det her. Og det er det, der gør, at arbejdspladsen føles rigtig meget usikker for 50 dygtige medarbejdere. Så det er der, går ind for, at den bevares som arbejdsplads. Men kommunen sidder jo i bestyrelsen, Justus Hansen i bestyrelsen, men er arbejdspladsen ikke også usikker, fordi at kommunen ikke har brugt sin indflydelse til at gøre virksomheden konkurrencedygtig i forhold til et skift i returpansystemet? Der har været rigtig, rigtig mange dialoger. Bestyrelsen er i dialog med selvstyret og skiftende naalakkersuisut, og når man sidder tre parter, så skal man jo være enige. Så når vi stemmer imod en lukning, som de andre gerne ville, så går arbejdet jo i stå, så du er nødt til at forhandle. Lige nu holder jeg fast i på kommunens vegne. Vi skal ikke lukke Nuuk-Mærsk. Så skal vi lige have en kommentar fra Justus Hansen, som er med i bestyrelsen for Nuuk-Mærsk. Hvordan skal kommunen bruge sin indflydelse fremover i virksomheden? Som vores borgmester sagde, på vores sidste generalforsamling blev det meget stærkt understreget fra kommunens side, vi støtter ikke en lukning. Men vi er nødt til at få en tilkendegivelse fra naalakkersuisut. Som borgmesteren siger, siden 2004 har de skiftende regeringer hele tiden holdt den her på afstand med mere. De vil ikke tage en beslutning om det her. Vi er nødt til at få en tilkendegivelse i Nuuk-Mærsk-bestyrelsen. Hvad skal der ske fremover? Vi er klar i bestyrelsen til at udvikle Nuuk-Mærsk. Med eventuelle nye produkter, med nye ting og sager, men de seneste rapporter omkring miljøet, det viser al tydelighed, at det er bedst for miljøet, at Nuuk-Mærsks pantsystem det kører. Vi får over 98% af vores flasker ind hvert eneste år, og det er jeg stolt over at sige som formand for bestyrelsen, at det er en verdensrekord. Og det synes jeg, vi skal skåne vores miljø også. Jeg kan tydeligt huske, og min knæ og min albuer kan tydeligt huske, alle de glasskår, der lå i 80'erne og i 90'erne. Det vil jeg ikke byde den grønlandske befolkning en gang til. Tak.
Sten Lynge er det sut. I vil også støtte, at kommunen beholder sit ejerskab i Nukemærk? Altså, det der er vigtigt for at det, det er, at arbejdspladsen kan fortsætte. Men det skal være under vilkår, hvor det er lige for alle. Det vil sige, at andre aktører skal kunne komme ind og være med i konkurrencen. Man skal ikke efter vores partis holdning lade et virksomhed ånde på offentlige særlige vilkår, sådan så at der ingen er konkurrence er, og det får nærmest overskud, netop fordi der er overpriser. Der skal være konkurrence til fordel for forbrugerne, men vi skal give virksomheden mulighed for at kunne fortsætte også efter liberalisering. Tak. Godt. Det var sidste kommentar til det her spørgsmål. Og nu skal vi til endnu et spørgsmål fra en anden del af den anden del af kommunen i Tasiilaq. Denne gang er det fra Michael Christensen. Prøv at se med her. Jeg vil gerne spørge, om vi måske kan få et præt i Tasiilaq, hvor vi kan sælge vores fangst. For ikke så længe siden hørte jeg, at der vil være et nyt præt i Nuuk og i Sisimiut, selvom det ikke har et. Vi har ingenting her. Jeg sælger min fangst herude, også når det er dårligt vejr. Ja, et meget konkret spørgsmål her. I har jo ikke noget at gøre med brættet i Sisimiut, men der er jo et bræt her i Nuuk faktisk flere, og der er brugt mange penge på det. Hvad er jeres svar til Michael Christensen her? Vi starter med Agutinguak Heilmann af Dasut. Ja, tak for spørgsmålet. Det er meget vigtigt. Vi i Grønland er vi altid, eller har vi altid sat pris på fangsten fra vandet og så andre steder. Og jeg ved, at der er blevet bestemt, at der skal sættes en bræt op i Tasiilaq. Og vi skal være, eller der skal være et bræt også i stedet, ligesom her i byen. Og det vil vi støtte i at det. Tak. Jens A. Kirkegaard Siumut. Ja, tak for spørgsmålet. Jeg mindes at huske, at jeg tror, det er indeværende valgperiode, som Siumut har haft et forslag om, at der skal bygges et bræt, et nyt bræt i Tasiilaq, som blev støttet af kommunalbestyrelsen, men som desværre ikke er blevet bygget endnu. Det vi så hører, det er, at man har forsøgt, eller man er måske i gang med at prøve at reparere den eksisterende, men som vi kan se, tingenes tilstand er slet ikke forbedret, selvom et flertal i kommunalbestyrelsen har besluttet, at der skal bygges et nyt. Så forslaget har, om at bygge et har været oppe, og det var et forslag, der kom fra Siumut. Så det er desværre ikke så godt, at de ting, som kommunalbestyrelsen beslutter, ikke realiseres. Justus Hansen fra Demokraterne. Og fra Tasiilaq. Ja, jeg har også fået de her spørgsmål på gaden. Det er derfor, jeg bor i Tasiilaq, simpelthen for at have noget nærdemokrati, hvor jeg kommer fra. Det er et stort problem med vores, hvad hedder den nu, manglende bræt. Der er faktisk et bræt, men det ligger et helt forkert sted i forhold til, hvor befolkningen egentlig handler omkring den store butik deroppe. Vi har projekteret os, eller tegningerne var på plads og det hele, men det foregår jo også sådan. Selvfølgelig, det viser jo bare, at alle partier samarbejder omkring det her, og det er utroligt vigtigt, at vi bliver ved med at holde fast i den. Men det skal jo også gøres på en ordentlig måde, det her. Det skal være hygiejniske i orden, og alle de her ting med, at med betaling, hvor meget skat, der skal betales med mere af det her. Vi er i gang, og vi håber på, at det kunne realisere de her, det nye bræt her ved den store butik, for eksempel, hvor der er masser af trafik, og der allerede er, hvad hedder den, nogle fanger og fisker, der sælger deres produkter. Men det er på jorden, desværre. Men det var jo også på grund af en sparerunde, vi havde været igennem. Vi er nødt til at gå helt ned i hver eneste konto, og så se, hvad vi egentlig kan undvære for at få kommunen op at køre. Men det er en af de her ting, og også vil frigøre OPP-projektet, vil frigøre 240 millioner på vores anlægskonto, og så er der jo fri, sådan set, adgang til at lave et nyt bræt i Tasiilaq. Bartina Lark, hvad vil I sige til Michael Christensen, som mangler et bræt i Tasiilaq? Der skal selvfølgelig være et bræt i Tasiilaq. Om den så ligger på gæste i byen, men de skal have en, men dog ikke som supermoderne, som de har den fejlkuldsejlede
den nye bræt i bymidten. Der skal være en, og det er praktisk, når der er klar til at samarbejde om det efter kommunevalget. Tak. Nick Nielsen fra Inuit Ataqatigiit. Hvad siger I? I har siddet på magten de sidste 4 år, der mangler et bræt i Tasiilaq. Det er svært at forestille sig en by eller en bygd, hvor der ikke er sådan et samlingssted, hvor man kan mødes og handle med grønlandske provianter. Så derfor skal der selvfølgelig bygges et nyt bræt. Og man er også i gang med at se på, hvordan man kan gøre brætfunktionen sådan generelt i kommunen mere bæredygtigt. Og derfor vil det også være naturligt at fortsætte i den retning i Tasiilaq. Godt, tak for det svar. Vi hørte i hvert fald, at budskabet var til Michael Christensen, at der er planlagt et nyt bræt. Asi, kort kommentar. Ja, jeg vil gerne gå videre end brættet. Det er rigtig vigtigt til den lokale forsyning, som man kan købe til sin aftensmad. Men derudover synes jeg, det er utrolig vigtigt, at vi skal skabe nye erhvervsmuligheder over i Tasiilaq og omkring bygderne. Derfor har vi været i meget inderlig dialog med Naalakkersuisut for fangst og fiskeri, og vi har faktisk fået hul igennem i forhold til viljen til at ville samarbejde og skabe nogle fleksible rammer i Tasiilaq og omegn, så vi kan få de fisk op af vandet og få dem produceret og sende dem ud til resten af verden og til Vestgrønland. Så jeg synes, vi skal gå videre end den lille brætfunktion og tænke meget større og meget længere. Det står vi for i Inuit Ataqatigiit. Godt, men lad os lige samle den op så, fordi at der er jo åbnet og lukket fiskefabrikker i Østgrønland gennem tiden, og det er jo et problem, at der mangler beskæftigelse derovre. Lad os lige høre Martha Lund Olsen fra Siumut. Hvad siger du, hvad vil I gøre for at skabe beskæftigelse i Østgrønland? Jo, tak for spørgsmålet. Jeg synes, det er meget vigtigt, at vi også tænker på de veterinære myndigheder, at vi får presset på og får hjemtaget området, sådan så vi får større mulighed for at udbygge de muligheder, vi har med for eksempel tørret kød, salt af tørret kød og røget med fisk og røget kød osv. Jeg synes, den måde, vi kan kigge på det på, det er, at vi får nogle veterinære myndigheder til at godkende steder, som kan ryge eller som kan tørre, så de kan blive godkendt til salg og til eksport. Og gennem det, så vil man i Dordogne og Tasiilaq få øget en masse arbejdspladser. Også her på kysten med røde øre og røde laks og så videre fra forskellige rygesteder. Og det er meget vigtigt, at vi får det gjort, og at vi i kommunen støtter, at der bliver taget hånd om det, og at vi får godkendt nogle forskellige steder, hvor der kan ske noget produktion. Tak. Sten Lynge, er det slut? Havde du... Nej. Ja. Så Randi Vestergaard Evaldsen fra Demokraterne. Hvordan får vi beskæftigelse i Østgrønland? Jamen, det vi skal tænke på først og fremmest, det er, at vi som politikere, vi ikke skal udpege erhvervslivets store succes i morgen eller i fremtiden. Vi stoler 100% på erhvervslivet, iværksættere og så de selvstændige. Det er der, alt begynder at skabe vækst og arbejdspladser. Det vi skal lave som politikere, det er at skabe de rette rammer og den rette lovgivning, sådan så samfundet, erhvervsdrivende og iværksættere kan begynde at fylde det ud. Det er derfor meget vigtigt, at vi som politikere også begynder at gøre de mennesker, der ikke er i stand til at arbejde, der er jobklar til at tage de jobs, der nu er. Men det er ikke os politikere, der skal skabe jobs ud på kysten. Hvis der er et indhandlingssted, der er muligheder for, så er det erhvervslivet, de selvstændige. Vi skal ikke gå ind og etablere forskellige indhandlingssteder, bare fordi, at der er mangel på arbejde. Vi ønsker at skabe der, hvor der er mulighed for vækst. Og vi skal nok lave det lovgivningsmæssige arbejde. Sten Lynge fra Ataqatigiit. Tak for muligheden, fordi jeg udnyttede den ikke, fordi jeg misforstod spørgsmålet. Men hvordan skaber vi arbejdspladser? Jamen, at det så går til valg på, at vi skal effektivisere vores administration, set i forhold til arealmyndigheden. I dag, der venter den enkelte borger og virksomheder i alt for lang tid, og det får
ikke den bedste rådgivning for at kunne arbejde med, videre med deres projekter. Vi kan gøre noget kortsigtet, også på den lange sigt. På kort sigt, det er, at vi skal effektivisere vores arealmyndighed, sådan så at sagsbehandling går hurtigere. Så skaber vi drift i byggeriet, og det vil skabe arbejdspladser og kontinuerlige opgaver. På lang sigt, der er det vigtigt, at man planlægger fiskeriet i Østgrønland sammen med interessenterne. I dag der er der lige startet en ny virksomhed derovre, og det virker lovende, men det har taget alt for lang tid for den virksomhed at blive etableret, netop fordi myndighederne, det er alt for langsomt i deres sagsbehandling. Tak. Hurtigere sagsbehandling, mener Adasut Bartinalak. I Grønlands hjemmestyrestid er der opført mange fabrikshuse og fabrikshaller. Det, der er kommet bagpå, det er selveste forsyningsområdet, altså elværker og vandværker. Der findes en stor produktionshal i Kumio, og den har alt for stået stille alt for lang tid. Jeg har haft en ven, der har været derovre, og siger, at der er masser af fisk. Der er også befolkning. De mangler bare jolle eller kutter til at forsyne den fabrik. Så det er derfor, at nu om igen. Altså, der findes egne produktionshaller. De skal bare højnes og moderniseres. Og forsyningssikkerheden skal også optimeres, således at hele befolkningen i vores kommune kan komme på arbejde. Om det så er det samme arbejdsområde, men der er nogen, der har nævnt, at der kan tørres fiskprodukter, at der kan også tørres til køprodukter, for eksempel til hundefoder. Det er derfor, at Grønland har uanede muligheder til at forsyne sig selv, og vi har nogle af dem, har allerede huse, så er det bare med at gå i gang, og det er villigt til at starte efter kommunevalget i partiet. Tak. Tak for den kommentar. Godt. Det var sidste ord i den her omgang. Så skal vi have spørgsmål fra salen. Godt. Hvis du siger dit navn og spørgsmålet. Goddag, jeg hedder Corvin Hansen og arbejder for Verdensnaturfonden her i Nuuk. Vi har jo en vision om bæredygtig langsigtet udnyttelse, og jeg siger udnyttelse af de levende ressourcer her i Grønland. Vi er jo ikke imod fangst eller fiskeri på en eneste art, så længe det er bæredygtigt. En meget, meget spændende og vigtig problematik, som jeg gerne vil stille et spørgsmål til kandidaterne, det er udnyttelsen af hellefisk her i Nuukfjorden. Sidste år blev der fanget ca. 1.400 tons hellefisk her i Nuukfjorden. Naturinstituttet har anbefalet en kvote på 500 tons i alt om året. Når jeg snakker med aktører her i byen, så siger de, at gennemsnitsstørrelsen falder. Man skal bruge mere energi på at fange de her fisk. Som jeg ser det, er der meget, meget stor sandsynlighed for, at det her spirende fiskerierhverv her i Nuuk, vi har jo ikke rigtig været en fiskeriby før. Nu har vi pludselig 3-4 indhandlingsselskaber her i Nuuk. Det er jo fantastisk. Vil I som politikere gå ind og arbejde for, at vi får en bæredygtig udnyttelse af den her ressource? Det vil sige, at vi skal lave kvoter, vi skal lave begrænsninger for de fiskere, vi har i dag. De skal gå ned i indtægt, for at vi kan få et fiskeri, der fortsætter til vores børn og vores børnebørn. Og I kan jo prøve at drage nogle paralleller til jeres landspolitiske holdninger til det her. Men jeg vil gerne høre, tør I gå ind og lave en bæredygtig udnyttelse af hellefisk her i Nuukfjorden? Tak for det spørgsmål. Vi starter ved Nick Nielsen fra Inuit Ataqatigiit. Vil du, lad os lige starte med at understrege, at selve kvoterne ligger under Naalakkersuisut, men vil I som kommunalbestyrelse gå ind og så gå i dialog med Naalakkersuisut i forhold til at få en bæredygtig udnyttelse, som Corvin Hansen påpeger her? Inuit Ataqatigiit støtter altid et bæredygtigt fiskeri. Og det er også rigtigt her, at det er meget uheldigt, at Nuuk-området ikke har et forvaltningsområde, når det gælder fiskeri for hellefisk.
Og Naalakkersuisoq for fiskeri har meldt, at de arbejder på at gøre Nuuk til et forvaltningsområde. Og det kan man jo kun støtte her fra Inuit Ataqatigiit, fordi fisken, som eller fiskeriet, som genererer økonomi, den økonomi, den får vi jo altid hvert år. Og hvis vi mister den, jamen, så kan det jo have meget dårlig indflydelse på mange familier. Så derfor skal vi blive ved med at kunne hente ressourcen. Og derfor er det meget vigtigt, at den får sin egen forvaltningsområde, og den får et biologisk rådgivning, så fangsten kan være bæredygtigt fremadrettet. Det er meget, meget vigtigt. Demokraterne, Randi Vestergaard Evaldsen, hvordan vil I i kommunalbestyrelsen gå ind og påvirke det her arbejde? Jamen, vi har jo set igennem flere år, hvad overfiskeri kan gøre ved bæredygtigheden, så det er noget, vi er meget opmærksomme på. Og jeg kan sige, at Michael Rusing, som sidder i Inatsisartut, han også har stillet et forslag, hvor der faktisk skal være et forvaltningsområde per bestand. Så det er nogle af de ting, vi arbejder på. Men helt klart, så skal der være en samarbejde mellem kommunal og så selvstyret på det her, og så Inatsisartut-medlemmerne. Det er yderst nødvendigt, fordi vi har set gennem mange år, at det faktisk går ud over bestandsstørrelse, og så begynder man at finde undskyldninger på, hvorfor fiskene bliver mindre og mindre. Vi skal lytte til biologerne, men vi skal også lytte til fiskerne. Og det er meget, meget nødvendigt, at man kan det som politiker, og ikke kun tænke på den ene eller den anden, fordi i sidste ende, så går det ud over naturens ressourcer, og også på den måde i borgerens penge. Så det er nogle ting, vi skal være opmærksom på, men helt klart, så skal der være en begrænsning, som der er nu. Og det skal gøres meget bedre. Bartine Alarak, vil I støtte begrænsning af fiskeriet her i Nuuk for at gøre det mere bæredygtigt ifølge Verdens Naturfond? Ja, men jeg vil lige starte med at fortælle, at grønlandske kystlinje er større end ekvator, så der er særlig gået mange fisk, som endnu ikke er opdaget. Men når vi tænker på de bestemte steder, og der hvor der er befolkning, selvfølgelig er trykket er større i de kystlinjer, som der ikke bor noget, hvor der er masser af fisk. Så derfor er nogle af biologernes anbefalinger kan godt være fordel, men det er ikke alle steder. Og derfor er bare meget, jeg vil ikke sige, at det er mere gætteri, man fastsætter kvoter, og dermed meget begrænset til at udnytte af selveste produkter, som vi laver de steder, men der sker også særligt med alt for mange eksport af halvfabrikater fiskprodukter, som kunne ellers lavet her i landet. Endda bygder har store, meget store fabrikshuse, som kan lave produkterne færdig og eksportere dem, i stedet for halvfabrikater eksport af fiskeriprodukter. Det er de store rædder, er alt for gode til. Tak. Jens Erik Kirkegaard, Siumut, hvad vil I arbejde for i kommunalbestyrelsen på det her område? Ligesom de andre partier, så er Siumut også, vi går også ind for bæredygtighed. Bæredygtighed er et element, som er meget vigtigt i vores partiprogram, men samtidig har vi også anerkendt, og har altid anerkendt, at sofistikeret viden om den naturlige verden er ikke begrænset til videnskaben. Derfor synes Siumut, at når vi fastsætter kvoter og områder, hvor der må fiskes, det skal tages i dialog med fiskerne og deres organisationer og videnskaben. Så der er tre parter i det her, som man skal lytte til, og derfor går vi ind på, at den fremtidige fiskeripolitik, som vi vil føre fra kommunalbestyrelsen, skal være i samarbejde med fiskerne, organisationerne, Naalakkersuisut, og derfor et bæredygtighedsprincip har mange aspekter, og derfor vil vi gå ind på, at i samarbejde med Naalakkersuisut og fastsætte, hvordan Nuuk-området skal i fremtiden indrettes. Sten Lynge, er der sult? Ja, tak for spørgsmålet, og vi er rigtig glade for alle aktører, om det er miljøorganisationer eller fiskeriorganisationer. Når det er sagt, så skal det siges, at vi i Inatsisartut har arbejdet for, at Bingotsidelarifik skulle få flere midler til at kunne foretage bedre undersøgelser af vores farvand med hensyn til de forskellige fisk, vi har.
for at undersøge, hvordan bestandene forholder sig, før man fastsætter kvoter. Netop fordi fastsættelsen af kvoter har altid været et problem, netop fordi lydigheden af undersøgelserne netop har været så usikre, at det ene år, så har Bingotted allerede fik foreslået et bestemt kvoteantal, og året efter, så fordobler man nærmest kvoten, netop fordi undersøgelserne har været så ulydige. Derfor har vi som parti kæmpet i flere år for at få flere midler til Bingotted allerede fik, og det lykkedes, men det er ikke nok endnu. Men derfor støtter vi, at NUK-området bliver et forvaltningsområde, men det skal undersøges, og kvoterne det skal sættes efter dialog mellem alle interesser. Tak for det svar. Som vi kan høre, så er det et problem, som hovedsageligt forvaltes af Naalakkersuisut. Så nu tager vi lige et spørgsmål fra salen. Hvis du siger dit navn og stiller spørgsmålet. Jeg hedder Birgit Claus Jebsen. Jeg kommer på vegne af min søn, som for tiden læser på udlandet. Han har to drenge, og det er i rand med at komme hjem til næste år. Jeg vil gerne vide, hvem der vil arbejde for pladsgaranti for institutioner for mine to børnebørn. Tak for det spørgsmål. Det er meget konkret. Pladsgaranti til børnefamilierne. Vi lægger ud med Asi Kemnes Naup. Ja. Tusind tak. Jeg vil sige, overordnet politisk har vi meldt ud, der er pladsgaranti i kommunen Rafik Sommersorg. Det lykkedes i Dasilak, i Dordormiut og Bamiut, og nu står Nuuk for tur. Og når vi synes, det er vigtigt, så er det lige præcis spørgerens børnebørns situation. Vi skal have vores unge veluddannede hjem fra Danmark, når de er færdiguddannet. Det kræver, at vi har pladsgaranti, og vi arbejder støt og roligt for det. Og ud over pladsgarantien, så skal de unge, der kommer hjem, have et sted at bo, og derfor har vi et stort boligudviklingsprogram i gang. Derudover så skal de børn have en rigtig god skole. De skal være igennem et skolesystem, hvor de har alle talenter foldet ud til, at de skal møde verden efter 10. klasse. Så daginstitutionsområdet er vigtigt, men sammen med boliger og skoler, så for os er det en samlet indsats, vi skal kunne tilbyde både dem, der kommer hjem fra Danmark og fra udlandet, og dem, der i dag er her og står og venter både på bolig og en daginstitution. Så vi er med, og så vil jeg sige, at vi har en lang række initiativer i gang på daginstitutionsområdet, som skal løfte det pædagogiske arbejde. Udover at vi har sænket daginstitutionsbetaling for forældrene, så har vi fokus på lederudvikling, og ledere er rigtig vigtige i hele måden at arbejde på i alle organisationer, også i daginstitutionerne. Så vi er med, og der er brug for forbedringer. Dem står vi også for. Randi Vestergaard Evaldsen fra Demokraterne. Pladsgaranti er jo vigtigt for, at folk kan komme ud og passe deres arbejde. Hvad vil I gøre? I har jo været med i ledelsen af kommunen de sidste 4 år. Det er ikke lykkedes indtil nu. Kan det på sigt? Det er desværre ikke lykkedes endnu, men jeg ved, at der er blevet kæmpet for det igennem mange år. Det handler om at have støtte til det hele. Men der skal helt sikkert pladsgaranti til børn, der kommer, fordi vi kan se, at der er flere, der faktisk gerne vil flytte til for eksempel kommunen Rafsommersorg, men og specielt nu, men som har problemer med at få deres børn i en institution eller noget, og det tager alt for lang tid, før de får svar på, om barnet overhovedet har plads. Det samme er, når der er nogen, der er gravide og har født, så går det også lang tid, før de får at vide, om deres barn overhovedet har plads til at komme i en børnehave eller en vuggestue. Og det kan ikke være rigtigt. Lige så snart moren finder ud af, at hun er gravid, så skal hun også vide, at der er en pladsgaranti til hendes barn, fordi hun har også et arbejde, hun skal passe efter barselsorloven. Så det er yderst vigtigt, at vi får styr på det her på vuggestueområdet. Så det er helt sikkert et område, vi skal kæmpe videre for. Jeg ved, at vi også i Inatsisartut, da Tilly Martinussen sad der, har kæmpet på det her. Så det er et område, vi bliver med at holde fast i. Sten Lynge fra Adersult. Ja, tak for spørgsmålet. Det er et meget vigtigt spørgsmål, som Adersult har kæmpet for i Netisartut, men også i kommunen. Det vil vi arbejde for igen, for at vi kan få samlet flertallet. Fordi for Adersult er det vigtigt, at alle har lige rettigheder, om de bor her, eller er taget uden for landet for at tage deres uddannelse, det hører stadigvæk til Grønland. Derfor skal det også have de samme rettigheder som borgeren i Nuuk, eller Tasiilaq, eller Bamiut for den sags skyld. Vi
arbejder for lige rettigheder for alle borgere, også for os uddannelsessøgende uden for landet, så det vil vi arbejde videre for, Røen. Martha Lund Olsen fra Siumut, Sten Lynge, han foreslår, at folk, der stadigvæk bor i udlandet, godt kan skrive sig op, fordi de planlægger at rejse til Grønland. Hvad siger Siumut til det? Jeg er rigtig glad for, at vi alle sammen er enige om, at der skal være pladsgaranti for institutioner for børn. Det er også en af Siumuts essentielle programindstillinger her til kommunevalget, at vi, der er pladsgaranti på daginstitutionsområdet. Fordi vi skal sikre, at børn kommer, og at der bliver, at vi ved, hvordan børnene har det, og at de får mulighed for at udvikle sig, sådan så de er klar til at komme i skolen. Det er meget vigtigt, med de mange børn, som er omsorgssvigtet i dag, som bliver udsat for forskellige overgreb og handicappede, som meget sent bliver diagnostiseret, at vi gør en ekstra indsats for at forbedre de områder. Dels ved, at vi får forbedret rådgivningsenhederne i centralt i kommunen til børn med særlige behov, men også at daginstitutionerne gennem deres pladsgaranti får styrket deres opmærksomhed på børn med særlige behov, sådan så den tidlige indsats kan startes. Og derfor er jeg rigtig, rigtig glad for, at vi alle er enige om, at der skal være pladsgaranti på daginstitutionsområdet. Tak. Jeg siger, kan vi snart op i Inuit Ataqatigiit? Ja, en lille supplerende kommentar. Det, jeg synes, det er vigtigt at holde sig for øje, vi mangler utrolig mange pædagoger, ikke bare i Nuuk by, men i hele landet. Så kapaciteten på pædagogområdet er alt for lille. Det betyder, at vi fra Kommune Rafik Sommersorgs kommunalbestyrelse er gået i dialog med Københavns Universitet, fordi vi er så bekymrede for den kæmpe mangel af pædagoger, og vi kan jo ikke bare sidde på hænderne og vente på, at Naalakkersuisut gør noget. Og så vil jeg også i samme åndedrag sige, det der har været vigtigt for os, når vi har lavet en samlet byudviklingsplan, så vil jeg gerne bede om, I lægger mærke til, at der faktisk er bygget 10 daginstitutioner ind der. Det er til 900 børn. Byen vokser utrolig hurtigt, og det kan godt være, at nissen fra Siumut ikke ønsker langsigtede planer. Det gør vi. Vi synes, det er utrolig vigtigt, at vi alle ved, i hvilken retning byen og kommunen skal udvikle sig, og det er ikke noget, du kan gøre på 4 år. Vi arbejder med 8-10 års planlægning, og herind er der også de der 10 daginstitutioner. Og aller sidst, så vil jeg sige, når vi har været nødt til at tage de her skridt og sige, når ingen andre fra selvstyret med Siumutdyr bakker op om vores kommune, så må vi selv. For eksempel fjernede de 170 millioner fra et anlægsbudget i 2013, så vi sidder der og må selv. Vi har en plan. Vi skal nok klare det. Og den skal Martha Lund Olsen lige have lov til at svare på fra Siumut. Det var med hensyn til den her byudviklingsplan. Støtter Siumut den i valgkampen her? Det gør vi, og det har vi sagt hele tiden. Der, hvor vi er, der er uenighed, det er omkring, vi vil gerne ind og vurdere nærmere, hvad er det, og hvordan er det, økonomien kommer til at hænge sammen. Og der, hvor vi gør det, det er også i forhold til boligerne. Vi synes, det er for lidt med at satse på 400 udlejningsboliger. Vi bliver nødt til at gå ind og revidere dem. Vi skal have flere tilbud til unge boligløse, unge, som er under uddannelse, som ikke kan få kollegieplads her i byen, når de kommer her fra byen. Vi skal have boliger, der er tilpasset de ældre og deres behov og de handicappede. Og på den måde, så synes vi skal ind og vurdere, og det vil vi gerne gøre ind i den nye kommunalbestyrelse. Vi har grundlæggende ikke noget imod udvidelsen, men vi skal have sikkerhed for, at økonomien hænger sammen, fordi vi kan, det er vi forpligtet til, 4-5 milliarder, det er rigtig, rigtig mange penge, og vi skal have sikkerhed for, at det er noget, der kan køre, og det er noget, vi kan løfte. Og derfor er det meget, meget vigtigt, at vi får udviklet vores erhverv. Vi bliver nødt til at gøre os klar til udvikling af turisme, til lufthavnen bliver udvidet, sådan så vi får skabt flere arbejdspladser. Vi får skabt de rette tilbud til de mange turister, vi håber, og vi skal planlægge for, at vi får de mange turister ind. Tak for det svar. Godt. Der var bred enighed om, at der skal laves pladsgaranti i daginstitutionerne. Så lad os lige tage endnu et spørgsmål fra salen her. Hvis du vil sige dit navn og stille spørgsmålet. Ja, jeg hedder Mette Holm. Jeg har et spørgsmål til alle
kandidater. Jeg har en bekendt, som har en sygdom og ikke er 100% arbejdsdygtig. Og han får 700 kroner hver anden uge af socialt bidrag. Jeg vil gerne spørge, om I kunne tænke jer at forbedre økonomisk socialforordning inden for eller angående med ikke arbejdsdygtige mennesker. Tak for det spørgsmål. Bedre social hjælp til folk, der er syge. Hvem af politikerne vil gerne samle den op? Altså, I kæmpe snart op for en kommentar. Inuit Ataqatigiit. Ja, jeg hørte det sådan, at der var tale om en borger, som ikke har 100% arbejdsevne, men dog noget. Nogen arbejdsevne. Vi går ind for det rummelige arbejdsmarked, og vi har en rigtig god dialog med erhvervslivet. Det lykkedes os at få rigtig mange, som ikke har 100% erhvervsevne, men dog nogen, til at få nogle typer skånejobs og flexjobs. Og de er rigtig nyttige derude. Jeg er utrolig stolt af, at vi har fået det fine samarbejde med erhvervslivet. Og når vi synes, det er vigtigt, at de er en aktiv del af hverdagen, så er det fordi, så føler de sig integreret og som aktive samfundsborgere, og det giver højt altså livskvalitet og et højt selvværd. Så det er vores tilgang til hele den her gruppe. Og det skal selvfølgelig være en jobmulighed, der er tilpasset den enkeltes, hvor meget han, hun nu kan magte. Og det er vi i fuld gang med. Så jeg synes, det er en rigtig god udvikling, vi har gang i her i kommunen. Og faktisk synes jeg, det har taget utrolig mange år at få en aktiv erhvervssektor til at lytte til, hvor vigtigt det er med det rummelige arbejdsmarked. Vi er kommet igennem med det. Jeg er bare så glad. Martha Lund Olsen, Sivert. Ja, jeg vil også sige, at i forbindelse med førtidspensionsreformen, så var det rigtig noget, vi gjorde rigtig meget ud af i Nalgersyset, at få øget revalideringsmidlerne til revalidering, til flexjob og gånejob, og det er rigtig, rigtig godt, at det er kommet i gang. Og det er meget, meget vigtigt, at arbejdsevnemetoden bliver brugt, også til de svageste i samfundet, det vil sige dem, der har næsten ingen arbejdsevne, til at få dem i gang, sådan så de kan komme igennem og få styrket deres arbejdsevne, og om nogle år bliver i stand til at komme helt eller delvis ud på arbejdsmarkedet. Og det gør vi kun ved at styrke arbejdsmarkedsområdet og styrke arbejdsmarkedskonsulenterne for at sikre, at der er tæt samarbejde med de borgere, som har et særligt behov for hjælp til at komme ud i arbejdsmarkedet. Og det er rigtig, rigtig godt med det spørgsmål, og det er den vej, vi skal. Jeg ved godt, at socialhjælpen, det er det samme, som man fik i offentlig hjælp, da jeg var på praktik på næsten 30 år siden. Der var den endda højere, der var den på 400 kroner per uge, og nu er den på 375. Men det er at styrke det enkeltes evne til at komme ud på arbejdsmarkedet, vi skal have gjort noget ved. Sten Lynge, er det slut? Alt er lige i arbejdsmarkedet, men hvor meget det kan yde, det er et spørgsmål, der gælder hver enkelt borger, om det har handicap eller ej. Og det er et ansvar, som alle har, at rumme enhver borger i arbejdsmarkedet. Og derfor går det så til valg på, at der skal være tæt dialog med uddannelsesstederne, revalidering også er et skridt, man skal igennem, men arbejdsmarkedet er alt afgørende i det her spørgsmål. Derfor skal de inddrages og have ansvar for inddrage alle borgere, om det har handicap eller ej. Men hvis man nu ikke kan arbejde, som vi hørte, en borger, der åbenbart er syg, kan I gøre noget i kommunalbestyrelsen for at sikre flere midler til de syge, som ikke kan arbejde? Det er jo et landspolitisk spørgsmål, som skal afgøres ned i Inatsisartut. Rent kommunalt, der kan vi gøre, at vi inddrager arbejdsmarkederne og uddannelsespladsen. Og jeg hørte spørgsmålet, som de to andre svarer netop, at pågældende var uarbejdsdygtig til en vis grad. Randi Vestergaard Evaldsen. Det er det, vi hele tiden siger fra demokraterne. Vores system er altså skruet helt forkert sammen. Vi kæmper for at hjælpe de allersvageste i samfundet. Og hvis vi skal kunne gøre det, så skal dem, som kan arbejde, ud og arbejde. Vi får ikke flere penge, hvis vi ikke får rettet op på det her system.
Det kan ikke. Det er få penge, 700 kroner, det ved jeg godt, men hvis vi skal give flere penge til dem, så betyder det netop, at dem, som sidder i det system, som faktisk kan arbejde, men ikke tager et arbejde, fordi det ikke kan betale sig at arbejde, så er det jo sådan en som hende, som betaler den pris. Så det er det, vi hele tiden har sagt, vi skal have reformerne på bordet. Vi skal op med de reformer, man politisk er bange for at tage, for at få rettet op på det her. Og hvis veninden skal have flere penge, så kræver det politisk mod, og det har demokraterne. Hans-Peter Anna-Miersen fra Bartin Alarak. Ja, jeg har selv været hjemløs siden 2009, og langt de fleste hjemløse er også arbejdssøgende. Men når vi kommer ud til virksomheder, og for mit vedkommende de store, de tale virksomheder, jeg går ind og søger arbejde, fordi jeg også er uddannet inden for butiksfag. Når de finder ud af, at jeg er adressløs og registreret adressløs i kommunen, hvad tror du, de gør? De samler papirer og siger, der er en dør, smækker med døren og ringer til direktionen, vi bliver nødt til at tilkalde østerlænding, der er jo mange personel. Det har jeg oplevet flere gange. Altså, nu må vi lige have begge fyre og jordoverfladen, og derfor, når gjorde vi den arbejdsløshed, den skæve arbejdsløshed, og den skæve arbejdsform, vi har i dag i Grønland. Altså, nu må vi derfor kigge på vores medborgere, der har gode kvaliteter og gode kvalifikationer. Men vi kan ikke blive ved med at fortsætte at tilsidesætte dem og henvise dem til skrejse i Danmark og runde derop. Det går. Tak. Martha Lund Olsen, som vi hører, Bartina Larkert mener, at der skal kigges endnu mere på de borgere, som der er jo allerede et system, der sikrer, at man skal søge folk her i landet, før man ansætter nogen, hvor jo kommunen er indblandet i en godkendelsesproces, hvis folk skal ansættes udefra. Er det noget, som I vil arbejde for også i Siumut, eller hvordan ser I på det? Ja, og jeg vil også gerne lige uddybe, altså, at folk har en arbejdsevne. Om det så er en lille smule arbejdsevne, men har potentiale til at øge den, så er det vigtigt, at man gennem revalidering får hjulpet personen på vej. Og ikke bare sige, okay, du skal bare være på offentlig hjælp, fordi du er på matchgruppe 3. Matchgruppe 3 skal også og bør hjælpes. Om de så har en lille arbejdsevne, så må man tage udgangspunkt i det, de kan, og forsøge at maksimere den gennem en periode med en ordentlig planlægning. Og jeg er enig i, at nu tabte jeg lige tråden, men det er vigtigt, at personerne får mulighed for at kunne komme på arbejde, også selvom de er hjemløse osv. Og virksomhederne er godt på vej til at være villige til at støtte op omkring, ligesom Royal Arctic Line er indstillet på at tage, hvis det ikke er 10, så er det 20 revalidenter. Altså, så der er rigtig, rigtig god positiv med ting i gang efter førtidspensionsreform og den tætte samarbejde, der har været mellem Naalakkersuisut Kommune og de forskellige virksomheder her i byen. Og det er det, vi skal gøre. Det er større ansvar ude i samfundet til at tage de svage. Og der er at der er mange på matchgruppe 3, det er, at de har haft et meget hårdt liv. Siden barndommen har de måske været udsat for flere overgreb, som gør, at de bliver nødt til lige at få det behandlet i forhold til senfølger af seksuelle overgreb. Tak for det svar. Tak for det svar. Justus Hansen fra Demokraterne. Det er jo glædeligt at høre, at alle partier de gerne vil støtte erhvervslivet. Det er jeg meget glad for, for det er jo demokraternes politik, og det har været hele tiden. Vi har været meget klart ude at sige, at vi skal støtte erhvervslivet 100%, men man vil ikke være med til en lavere selskabsskat for at styrke erhvervslivet. Hvis man havde en lavere selskabsskat, så vi har foreslået flere gange i Inatsisartut, så bliver stemt ned hver gang, så kan vi jo ikke styrke erhvervslivet. Så er der ikke flere penge fra erhvervslivet til at tage de her revalidanter ind, og så få dem arbejde. Det hænger jo sammen, det her jo. Vi fra demokraterne hele tiden har sagt, at vi støtter erhvervslivet, men det skal gøres på en ordentlig måde. Men jeg kan da høre her, at man ikke... Jo, man skal styrke erhvervslivet, men man ved ikke lige, hvordan.
Og vi har kommet ud med konkret, hvad hedder den, forslag til det her. Og jeg ved også, som også vores borgmester siger, vi er i gang i kommunen selv, fordi vi kan og vi vil i kommunen. Og det er også demokraterne har været med til. Christine Sigurdsen fra Bartina Lark, kort kommentar. Tak til Mette omkring spørgsmålet om et delvis syg person. Vi har jo med individer at gøre her blandt borgerne, og det er vigtigt, at vi mellem kommunen og selvstyret har et større samarbejde omkring de der mennesker, som er nogen, som skal ud, hvis det kan lade sig gøre, og så hvis der har nogen behov for et større hjælp på de, hvor det er nu, så synes jeg, at det er, at, fordi vi har med menneskelige ressourcer at gøre, at det er vigtigt, at hver individ får den hjælp, som de har brug for. Så det er godt at sige, at der er bred enighed blandt partierne her. Tak for det svar. Godt. Vi tager et nyt spørgsmål fra salen. Jeg tager en helt anden runde. Jeg ved i hvert fald her i egnet, at der mangler masser af grønlandske maskinfører. Hvem vil arbejde for, at der bliver en der kan blive en kursuscenter her i Sommersorg Kommune? Det er et spørgsmål til alle partier. Ja, meget konkret spørgsmål her. Bedre kursusmuligheder til maskinfører. Er der nogen, der vil samle den op fra partierne? Bartina Lark. Jo, der findes mange maskinførerkøretøjer her i Nuuk. Og der er også omtrent 300 personer har været gennem Rostovskolen maskinføreruddannelse eller maskinførerkursus. Og når jeg har været en af de kurser og kom tilbage til Nuuk og prøve at skrive til alle de der entreprenørfirmaer, sender mail til dem, men får aldrig svar. Men en har svaret, du kan ikke blive ansat, fordi du ingen adresse har. Men kursus men, det... Men hvad vil du gøre, hvis du kommer i kommunalbestyrelsen, for at der er bedre kursusmuligheder i kommunen? Der er selvfølgelig kapacitet nok til at undervise alle de maskiner, de har her i Nuuk. Det eneste, de mangler, de skal bare have en maskinfører kursusinstruktør. Så nemt er det. Og i Nuuk, der har findes Jernmetalskolen, der er også sammen med Byggeanlægsskolen Simi, så der er rigtig kapacitet nok. Der skal bare komme ind, kursusinstruktør, så er alle kursisterne klar. Tak. Jeg siger, kan vi snart endnu et adresset? Ja, de sidste år har vi faktisk flyttet os rigtig meget inden for arbejdsmarkedsområdet her i Nuuk og i kommunen Rafik Sommersok. Der er rigtig mange, der har fået forskellige kurser og er ude og bruge den nye kompetence, de har fået. Der, og vi har ingen arbejdsløse, der kan gå på arbejde i morgen. Derfor så skal vi tænke nyt. Vi vil rigtig gerne arbejde videre med den gruppe, som Magdalene Olsen taler om, matchgruppe 2 og 3. Og det spørgsmål, ja, vi vil gerne være med til at opbygge sådan et kursuscenter, og derfor går vi heller ikke ind for, at 600 arbejdspladser, heriblandt 4 uddannelsesinstitutioner, skal føre ud af Nuuk. Det koster over 500 millioner. Det er endda lavt sat. Det er fuldstændig hul i hovedet. Uddannelsesområdet må gerne styrkes, men det gør man ikke ved at lægge arbejdspladser og uddannelsessteder uden for Nuuk. Vi har brug for at styrke uddannelsesområdet, så vi går ind for din idé. Jens Erik Kirkegaard, hvordan vil I arbejde i kommunalbestyrelsen for, at der bliver bedre forhold for at give kurser her i kommunen? Jeg synes, i indeværende periode, der har været det, jeg synes, når man ser det udefra, der er for meget brandslukning. Der er ikke nogen langsigtet planlægning på arbejdsmarkedspolitikken. Det her, det handler meget om arbejdsmarkedspolitik og strategi. Det er ikke nok at sige, at vi har en politik om, at vi skal have flere beskæftigelse. Når du er ansat i en kommune, så er du nødt til at have nogle retningslinjer for, hvilken vej det er, man vil. Og her er en strategi meget vigtig, det samme med en handlingsplan. For eksempel så har han udviklet en beskæftigelsesstrategi, som er langsigtet. Men her i kommunen, der mangler vi en masse strategier på en masse områder, som kommunen har. Vi hører om, at der for eksempel er politik på ældreområdet, men det er ikke nok.
Vi er nødt til at have nogle strategier for, hvordan får vi gang i beskæftigelsen blandt de borgere, der er i Nuuk og i de andre byer i Sommersov. Her er en strategi meget vigtig i samarbejde med arbejdsmarkedsparter og udvikle den samme kommune. Tak for det svar, Jens Erik Kirkegaard. Det blev det sidste ord fra politikerne her i aften. Tak til salen for de mange gode spørgsmål. I morgen er vi tilbage med krydsild debat kl. 19.30 på grønlandsk og kl. 20.40 på dansk. Også fra GU i Nuuk. På gensyn, og tak fordi I så med. We'll be right back.